Når vi skal starte med at meditere, så er det vigtigt, at vi for det første ved, hvordan vi skal gøre, men selvfølgelig også har nogle de remedier, vi skal bruge til at meditere. Der er mange måder at meditere på, og jeg vil vise jer et par forskellige metoder. En måde at meditere på er at sidde på en pude, som jeg sidder på her, og en lille pude, som jeg har bagved, som hedder en safu. Den store hedder en sabuton. Den lille sidder vi på for at få lidt mere vinkel, kan man sige, for at kunne sidde lidt mere ret med vores ryg. Vi kan sidde med vores ben på forskellige måder. Og den måde, jeg sidder på her, er sådan en lotus-lignende. Ikke en fuld lotus, men en kvart lotus. Og vi kan sidde med benene, som sagt, på forskellig vis. Vi kan for eksempel lave en, hvor vi lægger benene ved siden af hinanden foran, som hedder en burmesisk sædestilling. Og vi kan sætte os i lotus med benene højere op, hvor vi lægger foden op på det ene lår, og hvis man skal sidde i fuld lotus, så skal vi have det andet ben op på det andet lår. Man kan også sidde på knæ, hvis det er for hårdt at sidde på puden, eller med fødderne helt ned, så kan man sætte sig op på knæ, hvor vi sørger for at få den lille pude godt tilbage på den store pude. Og så har vi sådan en god balance, når vi sidder. Det vi gør, når vi mediterer, det er at fokusere på vores vejrtrækning. Så når vi sidder, så begynder vi at lægge mærke til vores åndedræt. Og vi trækker bare vejret helt normalt ind igennem næsen og puster ud igennem næsen. Det vi prøver, eller skal prøve, det er at bruge vores mave til at bevæge sig frem for at løfte brystkassen, når vi trækker vejret. Så når vi sidder lige så stille, så begynder vi bare at lægge mærke til vores vejrtrækning og trækker vejret helt ned i maven. Vores mave må godt bevæge sig, sådan at vi fylder ud. Eller når vi trækker vejret ind, så kommer maven ud af, og når vi puster ud, så kommer maven ind af. Når vi har fået styr på vores vejrtrækning, så kan vi begynde at tælle vores udåndinger. Men inden vi begynder på det, så har vi også en speciel håndstilling, vi sidder med, hvor vi sidder med det, vi kalder en mudra, hvor fingrene ligger over hinanden, og så laver vi en oval, hvor tommelfingrene blot lige rører hinanden. Den holder vi op på vores mave, så den hænger frit svævende i luften, og armene, de skal ikke stride for meget, de skal lidt ind til kroppen, men er heller ikke for stramt. Og så sidder vi i den her stilling, når vi skal meditere. I Zen-meditationen, der mediterer vi med åbne øjne, og parkerer vores blik sådan en meter ude på gulvet. Ikke med fuldt åbne øjne, men med halvt åbne, halvt lukkede øjne. Uden at fokusere. Der hvor vi har vores fokus, det er på vores vejrtrækning. Så vi lader bare blikket hvile, ligesom når vi sidder og stiger ud over vandet, uden at fokusere på noget bestemt. Og så fokuserer vi på vores vejrtrækning. Er jeg på vej ind, eller er jeg på vej ud? Når vi har styr på vores vejrtrækning, så begynder vi at tælle vores åndedræt. Det vil sige, at hver gang vi puster ud gennem næsen, så tæller vi én på den første. Og vi trækker bare et tallet lige så lang tid, som vi puster ud. Når vi har pustet helt ud, så trækker vi vejret ind igen, helt naturligt, i en naturlig rytme. Og så tæller vi to på den næste udånding. Sådan fortsætter vi op til 10, og så starter vi på 1 igen. Hvor lang tid skal vi meditere?
Det er godt at starte med 2 gange 20 minutter om dagen. Det kan lyde som lang tid, men for at få effekt hurtigt, så skal vi investere noget tid. Og derfor så er det godt at bruge 2 gange 20 om dagen. Vi kan også starte med lidt mindre. Så kommer effekten lidt langsommere, og så har vi sværere ved på sigt at holde disciplinen. Så vi skal finde et tidspunkt, når vi starter med at meditere, som passer ind i vores ramme, ind i vores rytme, så vi også har tid til det. Vi kan meditere på alle tider af døgnet, men det er rigtig godt at starte om morgenen, som det første vi gør, når vi står op. Så tager vi lidt vand i hovedet og sætter os på puden med det samme, uden at gå i bad og uden at spise først. Så kan vi spise og gå i bad, når vi har taget de første 20 minutter. Så er det godt at meditere 20 minutter, når vi går hjem fra arbejde, i skiftet mellem arbejde og når vi skal hjem til familien. Der har vi brug for at få koblet af på alt det, der er sket i løbet af dagen, og så er vi mere klar og på, når vi kommer hjem til familien. Eller det kan være godt, hvis vi har problemer med at sove om natten, så kan det være godt at meditere lige inden vi går i seng, sådan at vi har bearbejdet, kan man sige, givet slip på alle vores tanker, inden vi skal lægge os til at sove. Og så har vi mere mulighed for at sove effektivt, kan man sige.